På dine eksponentielle funktioner, der kan jeg finde y via formlen b gange a op i x'ene. Og i den der har jeg to ubekendte, b og a. Og a, den kan jeg finde, hvis nu jeg har to støttepunkter, altså x2 minus x1 op i kvadratrod y2 divideret med y1. Noget at notere, det er, hvis nu at det her det giver 2, så behøver vi sådan set ikke det her, så kan vi slette det her og kun skrive kvadratrod y2 divideret med y1, fordi kvadratrod det betyder 2. B, den kan jeg finde, hvis nu jeg kender min y-værdi, divideret med a op i x'ene, eller startværdien, hvis nu jeg har den. Og det har jeg op i det her eksempel, opgave 4. Der kan jeg tydeligt se, at startværdien for en graf, den er på 14. Men hvis nu jeg ikke kender den, så vil jeg bruge den her formel her. Fordoblingstiden, eller konstanten, den betegnes T2. Og den betyder, hvad den betyder, det er, at det er afstanden på x-aksen, før at y-aksens værdi er fordoblet. Så hvis nu vi starter hen et sted, hvor vi krydser, hvis nu vi starter her, så har vi 3 på x-aksen og 7 på y-aksen. Så det vil sige, at vi skal have det dobbelte af y, altså 7, det dobbelte af det er 14. Så grafisk kan vi se på den som om, at 3, det er vores startpunkt, og så skal vi have dobbeltværdien, det var 14. Så vi skal sådan set bevæge os 1, 2, 3 tern på x-aksen før cirka 3 på x-aksen før at vi får den dobbelte, altså må fordoblingskonstanten være cirka 3. Men siden at det er en graf, og vi ikke har nogen linealer eller nogen præcise mål, så kan vi ikke lave den grafisk. Så derfor så må vi bestemme den ud fra en forskrift, som vi tager udgangspunkt i y er lige a gange b, og vi x'en igen. Og vi finder a ved førnævnte formel. I det her tilfælde så er den 0,79. Og for at finde fordoblingstiden, så vil vi skrive formlen T2 er lig log 2, fordi det er en fordoblingstid, divideret med log a, som der så er vores 0,79. Og det giver minus 2,94. Så vi er jo ikke helt forbi med vores grafiske antagelse med, at det var cirka 3. Halveringskonstanten, den betegnes t1,5, eller t1,5. Og den finder vi sådan set med nogenlunde samme formel som T2. Den finder vi, jeg bruger bare opgaveeksemplet, t1,5, altså halveringstiden, er lig log en halv divideret med log a. Og vi kender a, fordi vi har fundet ud af den ud fra formlen her. Det er dog en af eksemplerne, hvor som jeg nævnte, at man kan undvære at skrive kvadratrod op i anden
fordi et kvadratrodet det gav jo 2. Så i vores eksempel, der tager vi log 0,5, vil det her så være i decimaltal, divideret med log a, som var der vores 0,79, og det giver 2,94. Så det vil sige, at hvis nu du kender fordoblingstiden, så kender du også halveringskonstanten, eller tiden. Der er bare et bitte minus, så de er direkte proportionale med hinanden.